Her har vi den nye Toyota Yaris. Det er 4. generation hybrid i Yaris. Og den nye Yaris kører 26 km på literen, og den gamle kører 20 km på literen. Det er en fantastisk udvikling, Toyota har været igennem med hybrid. Toyota startede med hybrid i 1997, og nu 23 år efter har vi en enorm erfaring i hybrid. Hybrid, det er en benzinmotor og en elmotor, der supplerer hinanden. Så det vil sige, at når man kører på benzin, så lader den batteriet op, og hvis man bremser, så lader den også batteriet op. Sidste nye er også, at på en Yaris hybrid kan man nu få et anhængertræk sat på. Så det vil sige, at man kan sætte en trailer bagefter, og den må trække 450 kg. Det er der mange, der har savnet på vores tidligere Yaris hybrid. Nu er vi ude at køre i den nye Yaris hybrid, og det er en helt anden bil at køre i. Undervognen er helt anderledes. Tyngdepunktet det er længere nede mod vejen, så det vil sige, at man drejer på rattet, så lægger bilen meget mere fast på landevejen. Nu kører vi på strøm. EV-lampen lyser derinde, og op til 50% af tiden, der kører man på strøm i en Yaris hybrid. Fartpiloten har de sat op i rattet, hvor man tænder og kan skrue op og ned. Og det allerbedste er, at de har lavet adaptiv fartpilot, hvor man simpelthen kan trykke ind her, og så holde den afstand til de forankørende. Aflæggerplads er der lige pludselig blevet rigtig meget af i den nye Yaris. I siderne og hernede, der har man også plads til en mobiltelefon, der kan blive ladet op. Du kan på en Yaris hybrid tegne en servicekontrakt på 8 år. Så kender du dine udgifter til vedligeholdelse og dæk til kroner 475 kroner om måneden, og du har 8 års tryghed på en Yaris. Du er meget velkommen til at komme ind hos Louis Lund i Esbjerg, Ribe, Varde eller Vejen til en prøvetur. I en dag eller i en weekend, så det er kun at komme forbi. Velkommen hos Louis Lund.